Hvad så der? Det er, det er mig, og her Og velkommen til den her video Hvor i dag tænker jeg at uh, jeg skal vise jer alle points of interest uh, Secondary targets og så videre på på video. Så jeg tænker bare at vi starter med at kigge her Fordi jeg har fundet næsten alting her Men jeg skal nok vise jer derovre Også Som I kan se så er uh, infiltration points det er de her så I kan se. En vansion, en nød, sådan rundt omkring. Jeg skal nok lige vise hvor der er. De fleste finder sig selv, er jeg ret sikker på. Der er lige nogen, hvor man selv skal tage et billede eller komme forbi. Dem skal jeg nok vise jer. Resten, dem er jeg ret sikker på, at de finder sig selv. Så der er escape points, og der... Ja. Mange af dem, de... Det de, de, de finder sig selv. Altså, jeg er ret sikker på, de er escape points de er alle sammen fundet sig selv, fordi man selv skal... Ja, Kom okay. Compound entry points. Dem finder man basically på kamera, og så har jeg en ekstra. Som jeg lige vil vise jer også. Og så points of interest. Der viser jeg dem. Og der er ligesom Der er lige noget, jeg kan... Åh. Oh. Du kommer over på øen. Hvis det er første gang, du laver hejste Spawner du? Højst sandsynligt Øh, her eller her? Og oh, når I spawner her, og I er sådan i tvivl om hvordan I kommer om på den anden side af hegnet. Så er det simpelthen, jeg var også i tvivl, jeg begyndte at svømme hele vejen rundt, og det kan man også se på livestream. I skal egentlig bare passe på vagterne her. Og oh, så skal I bare løbe igennem her. Og forbi kameraet, om på den her side af huset. Og hvis der kommer biler, så kan I egentlig bare stå her igennem jer, Vent på at de er kørt forbi. Og så løber I egentlig bare videre. Og så skal du se om du kan finde et køretøj, fordi det bliver meget nemmere med en bil. Men der er lige noget, jeg skal sige i forhold til det der med uh, Points of Interest. De kan ikke betale sig. De eneste, der kan betale sig, det er her herover. Det skal I tage et billede af. I gør I egentlig bare sådan her. Ind på kamera. Tag et billede af det. Og så kan I sende det til PowerPoint. Men det har jeg allerede gjort, så det har jeg ikke behov for. Nu skal jeg lige lade være med at køre vandet Og det samme gør egentlig med den her power station her Det virker også Det er også et point of, point of interest Og det er egentlig de to point of interest I har brug for Fordi resten Det er grappling hooks Det er equipment Og det er den der supply truck Og det er guard clothing Du har ikke brug for noget af det der Det er spildtid har jeg fundet ud af Fordi du får alligevel ikke brug for det og Fordi grappling equipment har du ikke brug for og oh, jeg synes simpelthen, det er vigtigt at pointere, at alle de her secondary targets og primary targets, det er noget, du skal finde hver gang. Points of interest, det, det, er, det er ikke noget, du skal finde hver gang. Øhm, fordi øh, at strømforsyningen eller tingen herovre og kontroltornet, det vil altid være fundet i forhold til points of interest så dem skal man ikke finde igen. Det er samme med infiltration points og alt det. Så man skal ud og scope out igen, så er det egentlig kun for at finde ud af, hvad er der er secondary targets og hvad der er primary targets. Det her det er simpelthen et inf infiltration point. I skal egentlig bare tage et billede af den her båd, eller det her område, og så tæller det. Og det er lige her. Så uden at gå ind i kameraet, så kan I også lige få taget et lille flot billede af havnen. Det var smukt. Og herude er jeg ret sikker på, at I skal tage et billede af det her. Jeg er ikke helt sikker dog. Jeg er ret sikker på, at I skal tage et billede af det. Jeg er ikke sikker på, at man skal bruge billedet til noget, men Pappet han vil i hvert fald gerne have et billede af fyrtårnet. Hvis I gerne vil vide, hvor fyrtårnet er, så er det lige her. På den her ting. Og helt herude på enden af øen vil han også gerne have et billede af det her, der skal ind i midten. Og det skulle gerne være lige omkring her. Så hvis I kigger her, så er det her tunnelen til under jorden er. Og hvis jeg svømmer ned, så burde de også kunne se, at ja, det er lige her. Og hvis I svømmer herned, eller bare er I ved overfladen, så burde Pavel sige, at I har fundet det. Og når I har fundet den her en gang, så skal I ikke finde den igen. Og hvis jeg ikke kan komme herud, så er jeg ret sikker på, at han også gerne vil have et billede af en udsejling til havnen. Så det klarer I simpelthen her. Og i de billeder af det her, så er det her ikke noget. Men hvis I kommer her herned, og tage et billede over mod stranden derovre Så er jeg ret sikker på at det gælder Jeg er sikker på at der er et billede her Fordi jeg tog i hvert fald selv et billede her Og det blev sendt til Pavel Men det første sted I kan finde secondary targets Det er simpelthen her I kan lige se Det er hangaren her Og der er et bord her og her Og så kan I se Der er et bord heroppe Og når I bare skal finde det Så kan I egentlig bare tage et billede her og så zoom op. Det er egentlig ikke så vigtigt. Om I sådan, ja. Men i selve hejst, hvis I gerne vil derop, så er der en stige her om bag, vi kan bruge til at komme op. Og lad os bare køre over til den næste sted. Det næste sted, det er simpelthen den her lille lade på den modsatte side af hangaren. I kan lige se her. Og noget, jeg lige skal huske at pointere, der er vigtigt, det er, når I tager billeder af det her. Så er det, at I tager et billede af hver af tingene. For eksempel, I tager et billede der, klik og et billede der. For hvis I bare tager et billede, så vælger den ene af tingene random. Så det er ret vigtigt, at I tager et billede af hver og sender en, et billede af hver. Og det kan også være, at jeg kommer til at vise jer nogle bord, der er tomme hos mig, eller nogle bord, der er penge på hos mig, men der ikke er hos jer. Og det er helt fint, fordi det er random. Det, det, er forskelligt fra gang til gang. Men i hvert fald, lad os komme videre. Herovre, kan I se, der er endnu sådan et sted. Jeg kan lige kigge her. her. Der er et sted med penge. Og jeg er ja, her, så kan jeg egentlig bare køre lige her hen rundt om hjørnet. Så herinde, der er der et sted med penge også, eller et sted med loot. Og lige grund til, at jeg ikke siger, om det er grønne planter, eller om det er mel til næsen, det er fordi, at uh, YouTube, de er ikke så glade for det. E, så vi må hellere lade være med at sige Coca Cola, og øh, det er Snoop kan han ryger hele tiden. Så jeg siger bare, jeg kalder det grønne planter, og jeg kalder det mel til næsen. Eller flormelis, det. Men, ja, der er i hvert fald et sted her. Kan lige kig. Og det næste sted her, det er simpelthen et sted på havnen her. Øh, og hvis I har tænkt jer at spille Heist Solo, så giver det ikke nogen mening, fordi man kan ikke komme her i en solo. Man bliver nødt til at være to, det er to, to, to man system. Man bliver nødt til at hive et håndtag, mens den anden går ind. Så, bare lige info. Og der kan ligge, der er tre bruger herinde, som I kan se. Og det er lige her. Og det næste sted her, det er her. Som I kan se. Og der er to borer det kan være på, som I kan se. Og... Så er der også et sted lige her. som vi kan se. Der er to bor. med random loot. Og det næste sted, vi skal til, der skal I huske at passe på vagten, der går der. Og være sikker på, at han er forbi. Fordi han kan godt opdage, som I er inde i skuret. Ja, hvor Lige præcis. Men i hvert fald her, der var det. Og jeg skal nok lige vise jer på kortet, hvor det var. Det er lige her. Og det her, det er simpelthen også sådan et to system så hvis I kun er en, så giver det ikke nogen mening, men alligevel, så er det lige her. Og det sidste sted, det er simpelthen lige her. Og det kan I godt komme ind i, selvom I kun er en, og det er lige her på kortet. Og når det kommer til kameraerne, som I kan se her på skærmen lige nu, så er det egentlig ikke så svært. I skal egentlig bare køre alle kameraerne igennem, og så skal I egentlig bare sørge for at panorere dem hele vejen rundt. Så skal I nok finde det der er. Jeg gider ikke fortælle at på kameraet et der er der det her, eller I kigger til højre. Det, det, vil jeg ikke spille tid på. I kan lige så bare lade af kameraet. Ind i kameraets system, så I kan lige så bare panorere mellem det hele. Så skal I nok finde alle indgang til mansionen. Og så skal I nok også komme til at finde alt det med værdi. Primary target, secondary target, guld og så videre. Men du ved, I, hvad jeg vil sige, mens vi kører rundt og noget på landingsbanen. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og hvis du har hjælp så med primary targets, secondary, uh, secondary, targets, um, entry points og så videre. Så må I rigtig gerne smide et like på den her video. Og I må også gerne subscribe, hvis I har lyst til at se endnu mere Kyo på Rico content og hjælpe guides. Så, vi ses med i min næste video. Hej hej.